helt deroppe. Det er meget langt oppe. Ja, jeg har faktisk fået noget, eller jeg har faktisk fundet ud af noget, eller jeg har faktisk sådan sat min hat meget smart. Ja, men inden vi skal op på månen, skal vi lige have pakket og alt muligt. Og vi kommer også skal have medicin og alt det der. Nå, men vi kommer lige om lidt. Ej. Hej Pokémon og gutter. Vi har lige pakket nissehue, fordi vi skal også holde jul. Ja, og det her, det er sådan en walkie-talkie, fordi Det er månetelefon. Ja. Man kan gøre sådan her. fordi man kan jo ikke have telefoner derovre. Åh! Vi har også taget en radio med, Ja. og det er sådan en, der kan sige sådan her. Og så har vi også taget fridgespinner med. Vi Og kan det er lige... fordi, at så kan vi kaste det. Ja, vi kan lige prøve. Sådan, det virkede. Nå, men vi prøver at komme op ad mod månen, så hej. Fuck. Det er svært at holde balance, når man er på månen. Eller? Det er vildt, vi er på månen. Tyndekraften er lidt anderledes. Jeg begynder at svæve lidt. Fuck. Vi har ikke vores... Jeg har ikke tyngdekraft luft med. Nå, vi vender tilbage, når vi er inde i vores rumraket. Og vi prøver at plante Danmarks flag. Vi ses! Hej, så er vi nede på månen, og vi har lige købt 50 pakker måneis, inden vi kom ned. Wow. Hvad var det kostede, Henrik? Så sådan en månepenge. Og det svarer til 50 menneskepenge. Ja, så vi har købt for 33.000 kroner. Men det smager mega godt. Nå, men vi vil bare sige hej. Rejs op til månen og køb måneis. Vi ses!